Ja. Forleden dag i lørdags, det er tirsdag i dag. Jo. Det er tirsdag i dag, og i lørdags, der trænede jeg vores træningsprogram om lørdagen. Inden da havde jeg målt mig. Og jeg synes faktisk, jeg trænede rigtig, rigtig godt. Det var pisse hårdt. Mine ben syrede totalt til sidst. Men resultatet var fint nok, og jeg løb en tur bagefter, og jeg kunne sagtens mærke, at jeg stort set ikke havde noget energi tilbage. Selve træningsprogrammet tog 35-40 minutter, så det var fint. Næste. Altså, jeg trænede også her i lørdags, men det tog så lidt længere tid. Jeg tror, det tog sådan også sådan 50 minutter, tror jeg. Og det kan jeg også ret godt mærke. Det kommer jo an på, hvor lang tid man sådan holder pauser, hvis man kan sige sådan. Ja. Hvor langsomt du gør øvelsen. Hvad? Eller hvor langsomt du gør øvelsen. Også det. Ja. Hvad med dig, Julie? For hvad helt ærligt, jeg har ikke lavet det endnu. Nej, okay. Ja, du er status. Ja, nej. Og så i dag. I dag? Det er tirsdag i dag. Og vi har lige filmet vores ting. Ja. Til vores opgave. Ja. Og så mangler vi bare lige Silje til at filme sit. Ja. Hun kommer lige om lidt. Ja, og så skal vi lave det skriftligt nu. Ja. Vi har lige haft idræt, og vi har lavet vores træningsprogram alle sammen. Ja. Og det var hårdt. Det hele. Og det var rigtig hårdt. Ja. Og så tørvarmning løb vi. Ja, tørvarmning løb vi. En hel del. Og en hel del hoppede sådan. Ja. Dansehop. Og hvordan går det? Super. Det går super, ja. Super. Fantastisk. Ja. I dag har vi trænet, og det var pænt hårdt. Ja. Og Elena, hun er ikke. Nej, desværre, hun er og Kanna var så i skole, og hun havde ikke nogen gruppe, så hun trænede ret også i det. Ja. Det var egentlig det. Ja. Vi kan mærke, at jeg forbedrer os. Det er lettere nu. Ja. Det er faktisk rigtigt. Ja, det var det. Hej! Vi har lige trænet, og Julia er her ikke i dag, men vi har trænet. Og så har Kamma trænet sammen med os. Nej. Jo, hun er. Men det gik rigtig godt. Det var hårdt. Ja, men jeg synes, det går meget. Ja, det går meget bedre. Specielt sådan nogle lægøvelser. De gør ikke lige så ondt længere. Nej. Var det ikke det? Det var det. Hej.